Få styr på politikkerne. Secureware Policy TNG for Neupart giver dig sikkerhed for, at medarbejdere og samarbejdspartnere kender din virksomheds politikker. Du bruger mindre tid på at styre og kommunikere politikkerne, og det bliver nemmere for alle at udvise ansvarlig adfærd og efterleve standarder. Secureware Policy TNG kan bruges til alle slags politikker, f.eks. for IT-sikkerhed, kvalitet, social ansvarlighed, miljø, sundhed og brug af smartphones og tablets. Det store bibliotek med IT-sikkerhedsskabeloner giver jer professionelt indhold på kortere tid. Med en og samme IT-sikkerhedshåndbog kan I samtidig trygt efterleve en række forskellige sikkerhedskrav og standarder, f.eks. ISO 27001 og 2, PCI DSS, EU's nye persondatakrav. Når du samler, strukturerer og kommunikerer jeres politikker, kan jeres brugere nemt finde relevante emner og forstå, hvad der forventes af dem. Hovedfunktionerne indeholder blandt andet sikker styring og kommunikation af en række håndbøger, politikker, regler, procedurer og andre dokumentsamlinger. Du får skabeloner for Bring Your Own Device, outsourcing, cloud computing, binding corporate rules, jævnfør ny EU-persondatalov og ISO 27002 og PCI DSS. Skabelonerne og de dokumenter, du selv tilføjer, er kædet sammen med kendte standarder, kravsæt og lovgivninger, som du opbevarer i det fleksible bibliotek af standarder og kravsæt. Biblioteket indeholder allerede referencer til ISO 27001, ISO 27002, PCI DSS og EU's persondataforordning, og det er enkelt at tilføje flere. Når du redigerer jeres politikker, foregår det med værktøjer, du allerede kender, f.eks. din browser eller Word. Du målretter nemt politikkerne til bestemte målgrupper eller enkeltpersoner, og du kan bede om kvitteringer for læsning af nye og ændrede dokumenter. Brugere, som skal kende politikkerne, ser kun det, der er relevant for netop dem, og kan nøjes med at se ændringer i et dokument siden deres sidste kvittering. Det er brugervenlighed, som sparer jeres tid. Secureware Policy TNG leveres som software, der installeres i din virksomhed eller som en service. Secureware Policy TNG er en del af Neuparts udbredte IT-GRC-løsning. Sådan får du styr på jeres politikker.